Vi er rigtig optaget af fugle og fisk her på Sjællands Odde. Vi ser fugletrækkene, vi ser kutterne komme ind med fisk, vi har forældre, der leverer fisk til børnehaven, og vi har rigtig mange aktiviteter, som tager udgangspunkt i naturen. En kasse med fisk er et eldorado for nye oplevelser og ny viden. Så går vi i gang med at arbejde med det og kigge på det og skære det op og snakke om, hvad det er at undersøge. Simpelthen undersøge. Det er jo en stor undersøgelse. Men fisk er også noget, man tilbereder. Har I hørt om noget, der hedder levertræn? Og spiser. Det smager godt, Alma. Næste trin i projektet er at omsætte indtrykkene til lerfigurer. Og vi skal lave en masse ting fra havet. Altså vi skal lave fisk. Og så skal vi lave en masse sjove figurer her. Hvad mangler vi så? Finner. Finner? Ja, og så kan der også være en mere finde. Det er en sten. Saksen. Nå ja, saksen. Og så klipper vi lige en mund. Kan I se det? Så det er det, vi skal lave her de næste to uger. En ål, god idé. Men først skal der hentes ler på stranden. Jeg tænker ikke, man skal være velforberedt på den måde, at man skal have lagt en plan fra A til Z. Men jeg tænker, at man skal have en indsigt i, hvad er det her for noget, vi går i gang med? Hvordan har jeg det selv med ler? Hvordan har jeg det med, hvis der er nogen, der ikke vil være med? Alt det, man er nødt til at have gennemtænkt på en eller anden måde, og så det sammen med kendskabet til børnene, tænker jeg, er det vigtigste, at man skal kunne som voksen. Mm. Er der nogen, der har noget ler uden sten og uden grene i? Så må du gerne komme herover. Men leret er fuldt af urenheder. Så det skal vaskes, filtreres og inddampes. Det har i hvert fald været vigtigt for os, at børnene har kendt til materialet. Vi har arbejdet nu i en måned med at lave aftryk og formulere. Vi har æltet det sammen igen. Vi har kastet det ned i bordet for fuld kraft, og det blev fladt. Altså, jeg sad jo med en dreng her, da vi arbejdede med leret, og han var færdig med sin fisk. Og så siger jeg til ham, jeg tror, kunne du prøve at tænke dig at lave noget mønster på den? Og så holder jeg på, den havde sådan en meget stor åben mund, så holder jeg på den der mund, så kan du lave mønsteret. Og faktisk så hjalp jeg ham i gang med det, og så kunne jeg mærke, så kunne jeg trække mig. Og så fortsatte han selv mere, end jeg egentlig havde tænkt, at han behøvede. Børnene i dag laver mange hurtige skift. De er fordybet, indtil de bliver forstyrret en smule, og så flakser de videre til det næste. Så på den måde synes jeg, det er vigtigt at være med til at hjælpe dem til også at opdage, at de kan mere, end de tror. Vi voksne er ved siden af og bakker dem op. Det er en flot fisk. Det ligner næsten tænder, den har fået der. Ikke? Men ved du hvad, kan du ikke? Prøv at se her. Det der, det er finden, ikke? Kan du huske, at jeg klippede i går i finden? Kan du ikke tænke dig at prøve det? Så finder jeg lige en saks. Når der sidder en gruppe børn, så er der nogen, der er rigtig gode og fanger ideen med det samme. Mens andre, de skal famle sig lidt frem og mærke og forsøge sig fire gange, at hver barn med sit lille projekt i fællesskabet kan få noget ud af det og kan føle, at de har det sjovt. Sidste hånd på værket er at producere dekorativt smulder til glasuren, inden figurerne skal brændes i keramikovnen. Resultatet er overvældende. Var det der din figur? Og kunstværkerne bliver besigtiget. Man laver den ud.
Har du lukket den? Ved I, hvad det er? Nej. Traktor. Hvad? Traktor. Det var traktoren, ja. Så nu ved I, hvordan en traktor kommer til at se ud, når man putter den ind i en varm ovn. Altså, nu kan jeg kan jo godt lide, at der kommer noget ud af det. Og jeg tænker også, at det kan børnene også godt lide. Og det synes jeg også, vi har kunne se i det her projekt, at de er optaget af, hvad det er, de har skabt. Jeg har lavet denne her. Har du lavet denne her? Nej. Ja, det er min enhjørning. Prøv lige at vente lige et øjeblik. Din enhjørning? Ja. Og den har man lavet til William jo. Har du lavet den til William? Mm. Åh, hvor var det godt, du kunne huske det. Så skal du også... Et lille hul her. Ja, ved du, hvorfor der er et hul i? Det er fordi, at den skal ud og stå på sådan en jernstang. Aktivitetspædagogik udgør sammen med legepædagogik og rutinepædagogik et grundelement i den pædagogiske praksis. Aktiviteterne skal planlægges ud fra kendskab til børnene og introducere dem til nye sider af verden, og de skal udfordres til at undersøge, udforske og udtrykke sig. Den nye viden bliver en del af deres handleberedskab og styrker deres tro på egne evner. Og sidde der. Ups. Nej. Oh. Ej, det skal jeg også godt gøre.